Hej med jer. Det er sidste afsnit af november skumringshygge. Søndag. Det er godt nok blevet søndag den 1. december. Så det er lige måske afslutningen på den her november, der nu er overstået. I skal lige se her. Jeg har lige tændt min hellige tre kongers dage, som heroppe i den her skål i toppen. Der ligger der sådan lidt forskellige nelliker og krydderier og sådan noget, som kan dufte, når de får varme. Så den står herovre bagved. Den skal jeg forsøge at lade være med at få ild i. Så ja. Nå, men jeg har faktisk lige siddet og snakket et stykke tid, og så stoppede telefonen, og jeg er lidt i tvivl om det var fordi, jeg ikke har fået trykket optag, fordi jeg kan se på telefonen, den viser, som om der ikke er flere, der ligger ikke nogen billeder. Og jeg blev lidt i tvivl, om det er, fordi jeg længe har ignoreret en eller anden advarsel om noget med køb mere plads oppe i en eller anden cloud. Og jeg har jo både noget iPhone og iPad, og jeg har også noget Android, som jeg kan jo ende med at skulle købe plads både det ene og det andet sted. Ja, undskyld, det hopper her. Jeg skal forsøge at lade være med at sidde og røre ved bordet. Ja. Så nu har jeg lige siddet og snakket om, lidt om min sok her, jeg strikker på. Og jeg kan godt lige vise. Det her, det var jo sokken fra sidste år i december. Jeg fik gjort færdig måske i december-januar stykker. Og der er jeg ved at strikke rib på makkeren nu her. Så den bliver i hvert fald færdig. Jeg fortryder lidt, at jeg tror, jeg har undervurderet den her. Ups, den faldt på gulvet. Jeg tror, jeg har undervurderet den her nugget her. Måske kunne jeg godt have startet med den. Nu kommer Atlas faktisk. Er det fordi, jeg sidder og snakker, du kommer, Atlas? Hva? Ja. Skal du hilse på damerne? Så bliver I lige taget med herned. Hva? Atlas? Ja. Er du der? Ja. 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 Hvad er det med dig? Ja. Du har jo noget mad, ikke også? Ja, du har mad. Ja. Vil du bare have opmærksomhed så? Ja. Nå. Vi kommer lige med herop igen. Ja. Læg der. Ja. Det her bagved, I kan se, der er nogen, der har spurgt om, det er altså ikke en gryde, der står og brænder. Det er sådan en biobrænder, så I skal ikke være nervøs. Der er styr på det. Og der er sat sådan en ring ind, så den ikke brænder med kæmpe flamme. Og ellers så kan man sætte det her glas op omkring. Det ser selvfølgelig flottest ud, hvis det er pudset, men der kommer hurtigt det her røgsværtning på. Sodsværtning hedder det nok på hver gang. Ja. Skål i kaffen. Ja. Men altså, jeg har fortrudt lidt, at jeg ikke startede med ribben i den der farve, som herover. I kan også se, der er faktisk en overgang her mellem to forskellige bordeaux, fordi der var heller ikke nok af den, jeg brugte der til den. Men uanset hvad, så er det altså de her strømper, der står næst for at blive færdige. Så er det de her strømper, også decemberstrømper, der ligger som næste step. Og der tror jeg ikke, jeg er kommet længere end for en uge siden. Og jeg sad lige og snakkede om, at jeg jo ikke får strikket ret meget i løbet af sådan en uge, typisk. Tiden den flyver. Og nogle gange så falder jeg i søvn, når jeg så endelig får sat mig med mit strik. Det er sådan, det er. Men det forhindrer mig jo ikke i at tænke på, hvad jeg ellers skal slå op til. Fordi altså det kan man jo finde på, også selvom man ikke lige strikker. Og det forhindrer mig jo heller ikke i at købe nyt garn. Så jeg har faktisk shoppet lidt her i forbindelse med Black Friday.
Garnværkstedet i Aarhus havde Filcolanas Tilia Mohair på bud. Nogle farver, som var lidt ved siden af deres normale farvekort, eller sådan lige måske en skæv farve, altså lidt, der ikke helt var, som det plejede. Og de var så på bud, og hvis man nu købte til en hel sweater, så var det jo lige meget, at farven den lige hoppede lidt ved siden af nuancen, synes jeg. Så jeg har både købt en tranebær og en græsgrøn og en salviegrøn, en brun og en mauve. Og den mauve, den troede jeg var lidt mere grålig, eller sådan lidt, den var lidt mere lilla end jeg havde forestillet mig. Så den passer ikke til det garn, jeg havde tænkt skulle strikke sammen med. Og der passer den brun så rigtig godt. Og der har jeg simpelthen haft vildt meget lyst til at slå op til en Eon sweater. Skal jeg prøve at vise jer den? Eon sweater. Sådan en her. Bare med, jeg kan se, der er nogen, der har strikket den, hvor de strikker, at slidsen er kortere, og ribstykket ikke går helt ned over numsen, men selve halskanten og den måde her er rigtig fin. Og så er der også nogen, der tager og kører mønstret fra Raglandet med ned i siden. Jeg kan godt se, at den slids, den starter rimelig højt op. Det har jeg ikke lyst til. Men det kunne jeg godt tænke mig at lave sådan en brunlig farve. Og det er en tranebær, det skal gå sammen med noget af det garn, jeg har købt et yarn. I foråret købte jeg noget, som egentlig skulle være min decemberstrik. Det ved jeg ikke, om det kommer til at blive. Og det lysegrønne, græsgrønne har jeg tænkt skulle blive til en Vega. Skal jeg lige prøve at se. Jeg har købt Lene Holme Samsøs Vega opskrift. Hvor ligger den henne? Vega V. Nå. Vega V-neck. Ja. Jeg kan ikke huske, om jeg har fortalt om den. Den her. Den synes jeg, den kunne være fed at strikke i sådan noget grønligt her i december. Som sådan en december-ting også. Ja. Ja. Men det jeg sådan har gået og tænkt lidt over, det er, at det jeg sådan savner i min garderobe mest, det er nok sådan lidt de ensfarvede, lidt neutrale trøjer. Og der spiller det her jo lidt ind i det. Men det er jo ikke første gang, jeg snakker om, at jeg savner det i min garderobe. Og så tænker jeg, men altså, har du ikke slået op til sådan nogle tidligere? Jo. Og nu sad jeg faktisk lige og ville vise det her med, hvordan jeg stopper. Fordi der var en, der spurgte efter det. Men jeg har ikke lige taget min stoppeklods med herhen. Og jeg kan heller ikke sidde og stoppe samtidig med, at jeg lige viser de her projekter, jeg fandt inde i gemmerne. Som jeg sådan jo tænker, at jeg skulle gøre færdig, inden jeg går i gang med nogle nye ensfarvede ting. Den her med de her flæser på, der vil jeg have flæserne af. I kan godt se, jeg tror måske godt, den kan beholdes på ærmegabet. Og så mangler der sådan set kun et ærme. Og så
er den klar til at være det nye forårs-sommer ting, eller en solskinsvætter her. En overgang der overvejede jeg, om jeg skulle klippe den op foran og bruge den som cardigan, men nu tror jeg faktisk, nu forsøger jeg at strikke den færdig, og så fjerner jeg altså de her flæse ting. Hende, der har lavet opskriften, det var tilbage i 2020, tror jeg strikkede den. Det er Ulala eller sådan et eller andet. Ja. Sweater galore eller noget i den retning. Den ligger i hvert fald inde på min Ravelry-side, som man vil kunne logge ind der, hvis man skulle være interesseret i at... Men det her med flæser på skulderen, det duer simpelthen ikke. Altså, hvis jeg nu gør sådan her, så kan I godt se, at jeg har egentlig ikke behov for at blive få endnu mere bredde ud her. Mit hovedomkreds er ikke særlig stort. Jeg var en af dem, der gav øl, da jeg blev student, for at have det mindste hoved. Og så hvis man så har brede skuldre, så behøves de jo altså ikke at blive endnu bredere. Så ser hovedet jo bare endnu mindre ud, sådan proportionsmæssigt. Plus over barmen. Måske det med skuldrene vil være med til at trække op. Ja. Altså min brystkasse er ikke sådan en flad en, selvom jeg selv da jeg var ung og tyndere eller slankere, eller havde BMI under 25 eller et eller andet, ikke? Der brugte jeg 80B i BH. Altså så jeg tror ikke, at selvom jeg var helt mager, at jeg så nogensinde ville kunne passe en 70 i brystomkreds uden barm. Ja, så, men sådan er vores knogler jo så forskellige. Ja. Nå, men så min teori er, at flæser faktisk ikke gøre noget godt for min kropsform. Men ja, hvad siger I til det? Hvad tænker I, at hvis man sådan er... Hej. Nå, Atlas han har lige hjulpet mig med at komme med min stoppeklods. Ej, det var altså ikke okay. Sådan går det, når man tager ting frem og ikke stiller dem retur i reolen. Nu kan han komme ud i haven. Nå, jeg tror godt, den kan bruges alligevel. Jeg er glad for, at det ikke var min sokkeblokker. Ja. Og sådan set også glad for, at det ikke var min gamle farmors gamle, sådan en strømpehadehat, men at det var en nyere variant af sådan en, som jeg faktisk købte for nogle år siden ved Suses spændehjørne. Ja. Nå. Jeg tror, man kan bruge den alligevel. Det er i hvert fald nogle ordentlige bidemærker, han har lavet. I kommer lige med til live hundeshow her. Nå, men den her, hvis jeg skulle stoppe det her, så ville jeg jo sådan sætte den her fast her, og så egentlig bruge det her som underlag. Og så, altså jeg plejer ikke at sy maskesting, men jeg syr bare væve på den ene led, og så væver jeg op og ned imellem på den anden led. Og det havde jeg egentlig også tænkt mig at gøre her på den her trøje under ærmet. Så den... Tak til Atlas, fordi han er så venlig at bringe mig ting. Nå, ja, tilbage. Hvad tænker I om flæser på skulderen, hvis man synes, man er bred skuldret og er bred og ikke heller ikke lige har nogen vild talje? Ja, robust eller tyndeformet, som jeg altid sagde i gamle dage. Man skal ikke tale
negativ om sig selv. Nå, videre til mine poser herovre. Der står faktisk en hel, ja, der står 2 kasser her, fyldt med projekter. Så, yes. Nå, den her, det er split pillow pullover vest V-hals, som jeg strikkede på sidste vinter. Og den gik død, fordi jeg kom til at strikke for langt. Jeg skulle have delt til krop og ærmer på et tidligere tidspunkt. Den er jo i hvert fald ensfarvet. Ja. Så er en gratis opskrift fra Filcolana med den her halvsøskerne. Der. Yes, så den ligger i dvale, fordi at jeg har strikket for langt, så der skal travles op. Nu bliver det sådan en lidt hurtig gennemgang, og som måske mest handler om, hvorfor jeg er gået i stå. Og så kan I jo konkludere til sidst, hvad det er. Så er der den her. Sådan en hygge-ting, designet af Ellen Larsen. Ret ældre model med smuk, det her trellis-mønster, eller hvad det nu hedder, ned foran i en rigtig skøn farve. Og da jeg fik den på, så kunne jeg se, at garnet trækker skråt. Og så har den simpelthen ligget hernede i en pose rigtig i mange år efterhånden. Super lækker mohair fluff er der på her. Se haloen her. Og så er det så det her andet garn, som er lidt glat. Man kan sådan se, det er nok spundet, sådan at det trækker skævt. Så det burde måske have været brugt til at strikke noget retriller, sådan man kører frem og tilbage i stedet for. Nu får jeg fiber i øjnene. Ja. Det jeg har bestemt med den, det er, at nu her, når jeg skal flytte, så ser jeg lige, om jeg støder på noget mere af garnet, eller om jeg ved i et ubesindigt øjeblik skulle have givet det væk resten til genbrug, fordi jeg vil rydde op. Hvis der er mere garnet, så skal jeg overveje, om jeg skal strikke den færdig, og se, om man kan blokke den, så den ser lige ud, eller om den skal trækkes op og bruges til noget andet. Yes. I må undskylde, jeg larmer. Så er der en ensfarvet ting her. I min Pearl Soho pose. Der har jeg været engang. Ja. Nå. Det er den model her. Ja. Fra den bog af Annette Danielsen. Indian Dreamer. Oceaner. Som også har været i gang med længe. Og super lækker at røre ved. Jeg er nede under, hvor jeg har delt til krop og ærmer. Rigtig pænt mønster. Og nu skal jeg bare fortsætte med at strikke de her snoninger dernede af. Ja, jeg siger bare, fordi det er jo bare med at gøre det. Det ene er en pakke, og det andet er sådan en hør. Skal vi se, den hedder Cotone. Det er en hør og bomuldsblanding op fra Garnosalva. Der var nugler på her. Yes. Den bliver så smuk. Så hvorfor så op til noget nyt, når man faktisk kan gøre noget af det færdigt, man er gået i gang med? Ja. Kan I fortælle mig det? Nå. Den her er også noget ensfarvet. Det er faktisk en sommer ting. Solvik shirt af Skendier. Kan I se? Er det ikke fint? Det er retriller. Ja. Det er da pænt. En sommerting. Det er bare mega svært
Det var det i hvert fald, da jeg startede på det. Og se, hvor man er kommet til at aflæse, fordi det er ret riller. Hvis man strikker glat, så er det bare meget nemmere at se, hvor man er. Og det synes jeg er svært, når det er ret riller. Så hvis I har nogle tips til, hvordan det bliver nemmere, udover at sætte maskemarkører og sådan noget. Ja, det må jeg også godt komme med tips om. Den er også ensfarvet. Så den er stoppet, fordi det var bøvlet. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ensfarvede projekter er der her. Ja. Så hernede, der står min store gode taske her. Og der står Tulip Guernsey. Sammenstrikken fra august. Den mangler stadigvæk ærmer, og den mangler stadigvæk at få halsen gjort færdig. Yes. Super. Fint. Også vil jeg kalde ensfarvet. Så kom bare i gang, Ellen. Så er der en her. Det er en Vesterby Crea Enya Jumper, som jeg lige vil tro, at Vesterby Crea, hun skrev til mig i 2020, da Jeanette og mig, vi havde startet med at lave podcast, om jeg ville teststrikke. Og det sagde jeg selvfølgelig ja til. Det skal jeg altså. Jeg håber ikke. Jeg har selv betalt garnet, så jeg har ikke fået noget for det, udover at jeg har fået opskriften. Det er selvfølgelig også noget. Så det er så er det reklame for Vesterby Crea, ikke? Nå, der er jeg kommet sådan her på det ene ærme. Det andet ærme ser sådan her ud. Og så den her i højden. Jeg har lige målt på den. Og hvis jeg nu grunder godt over, hvorfor jeg gik i stå, så var jeg lidt tyndere, da jeg startede på den. Og måske sad det også lidt anderledes, jeg ved det ikke. Men den er lige stram nok hen over brystet. Måske skulle jeg bare trævle op her til ærmegabet, og så tage nogle flere masker ud, så det blev lidt, den lige fik de der 2 cm mere, som jeg synes, altså den her, jeg målte lige på den her, i forhold til vidden rundt om kroppen, og der mangler den her altså måske 4 cm i alt, eller sådan noget. Man kunne jo også blokke den. Det er rigtig tykt stof, så det er sådan en overting. Ja. Måske skulle jeg bare blokke den. Nå. Det er det her fluffy halløjsa op fra Garnusa. Undskyld. Ja. Det må jeg så undskylde. Det er ikke for at sidde og larme. Det var kassen her, der vipper på bord. Sammen med sådan en også noget Garnusals cotton wool, tror jeg det er. Ja, fra Cone. Yes. Sådan. Nå. Lækker. Med rullekrav og alting. Det kunne jo også være mine piger, de kunne bruge den. Så hvorfor er det, jeg ikke får den gjort færdig? Jamen det er jo fordi, at jeg synes, de her snoninger på ærmerne er lidt... Ja, de kræver lidt koncentration at lave. Så er det bare nemmere lige at strikke på noget... Ja, hvor man ikke skal tænke så meget. Det kan I nok regne ud. Hvis min tid ikke lige er til at strikke ret meget. Men jeg har behov til at få at have noget i hænderne, så bliver det sådan. Jeg har faktisk et ensfarvet projekt mere. Den her, den er jeg helt vild med. Ja. Totalt let og lækker.
Der. Stoke sweater, som jeg er ved at samle. Jeg tror på, det er nok halsudskæringen foran. Ja. Yes. Den er af Olga Butano Designs. Den gik jeg i gang med sidste efterår. Yes. Den skal jeg altså have gjort mere ved. Og det er igen sådan en fluffy sag heroppe fra Garnus. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, vel alpaca et eller andet fluff. Ja. Jeg er ret sikker på, at den også er inde på min Ravelry. Nogle af de nyere ting, jeg har slået op til i år, har jeg ikke fået oprettet på Ravelry, men det skal jeg egentlig nok få gjort nu her, hvor jeg har fået dem taget frem. Det er jo ret fedt lige at gennemgå alle mine projekter. Jeg fik også samlet de forskellige strømpe. Jeg fik også samlet de forskellige ufærdige strømpeprojekter i en kasse derinde, sådan at hvis jeg skulle få lyst, så er det nemt at gå i gang med. Ja. Nå, der er også den her. Yes, Anker sommerbluse. Der er jeg ikke kommet ret langt. Det er sådan en, faktisk synes jeg er ret smuk, lidt okkersand. Også fra Garnus selv. Det er det her, der hedder Tuareg Cotton Lino. Så det er en blanding af bomuld og hør igen. Sommer. Og så kører jeg sådan en tynd tråd af det her Mohair silke med. Ja. Det gør, at den her er lidt matte, og den her meget skinnende. Den lige giver den her, den har lige lidt liv, så den ikke bare bliver helt sådan støvet. Ja. Men der kan jeg godt se, der har jeg bare slået op og kommet ikke længere end til halskantsribben. Så der er to sommerbluser, der kan gøres færdige her. Og flere med lange ærmer. Men der er i hvert fald rigeligt ensfarvet til garderoben. Jeg skal bare strikke på det. Yes. Så ingen grund til at gå i gang og slå op på nye ting. Og jeg kan sådan set skifte imellem alt det her hver dag hele december, uden at jeg kommer til at kede mig. Men det er ikke rigtig sådan, jeg strikker. Jeg strikker egentlig mest på én ting ad gangen, og så bliver det andet puttet væk. Så ligger det lidt fremme, og så på et tidspunkt, så rytter jeg det helt ind i skabet, fordi jeg bliver træt af at se på alt mit rod. Og så glemmer jeg jo, at det er der, og så slår jeg op til noget nyt, alt det lækre garn, jeg har. Så jeg havde virkelig ikke haft behov for at købe mohair nu her til Black Friday. Men det var et super godt tilbud. Så ja, det er, jeg ved ikke, man kan sige meget om Black Friday. Men jeg kan jo godt lide at shoppe lidt en gang imellem. Ja. Så var det jo fedt nok. Men jeg synes, jeg har egentlig begrænset mig af min garnindkøb her i 2024 til, jeg har købt ind op et charn i foråret. Og ja, så det her mohair. Og så har jeg handlet nede på enkelt garnnøgler nede i Flittilise, og jeg har handlet lidt hen i Kamerose, altså hvor jeg har været fysisk til stede i butikkerne. Og så har jeg jo købt, pre-owned garn, da jeg var med webstrikkerne på Webstrikfestival. Der fik jeg fyldt voldsomt op i mit allerede meget fyldte lager. Så jeg behøves ikke at, slå op til noget nyt her i december.
jeg skal bare strikke videre. Ja, nu sidder jeg og griner, fordi at det der med at have et standpunkt, til man tager et nyt, det er nok mit valgsprog. Så, ja. Fordi tidligere på året, der sagde jeg jo, at jeg skulle gøre 2 ting færdige, inden jeg slog op til noget nyt. Og det har jeg jo ikke holdt her, den sidste halvdel af året i hvert fald. Nej, men ja, nu må vi se. Det er ikke sådan, jeg gider ikke at lave alt for mange regler omkring, hvad jeg skal og ikke skal, og jeg har heller ikke lyst til at trævle det op, som er et produkt, jeg godt kunne tænke mig stadigvæk. Og de her ting, jeg lige har gået igennem, kunne jeg faktisk godt stadigvæk bruge. Ja, det tror jeg i hvert fald. Nå, ja. Så jeg har ikke nogen garn, julekalender. Jeg har en adventskalender, hvor jeg her senere, sidst på dagen dag, når jeg skal tænde adventslys med heroppe, så skal jeg pakke en pakkekalender ud. Ja, så så skal jeg se, hvad Jørdis hun har fundet på, at jeg skal pakke ud. Så det er sådan, det er her i december hjemme hos os. Jeg har heller ikke fået lavet nogen kalender til pigerne. Josefine er på Plaitas med efterskolen nede i varmen. Og ja, det bliver nok jul endda, tænker jeg. De må få en lidt større julegave, og så må vi hygge på anden måde. Så, apropos hygge, så har Pernille og mig lige siddet og set efterforskningen på TV2 Play, som handler om dem, der efterforskede ubådsmordet der i 2017. Det var faktisk lige præcis på min 50-års fødselsdag, at den der ubåd, den sank, og man ikke kunne forstå, at den svenske journalist Kim Wall, hun var væk. Man ser ikke noget til morderen. Man ser kun de her efterforskere og deres store arbejde undervejs frem til retssagen. Den er egentlig ret interessant at kigge. Så har jeg set en serie på DR, der hedder CB Strike. Engelsk serie. Han er privatdetektiv og får sig en kvindelig assistent, og så er der forskellige ting, de opklarer. Der var sæson 1, og så var der sæson 2, og der var kun 2 afsnit, og det var jeg vildt træt af. Så jeg har været i gang med at kigge om og håbe på, at der kommer nogle flere afsnit, fordi der er altså flere sæsoner. Ja, så jeg håber, at de køber noget mere af den. Den kunne jeg godt lide. CB Strike hedder den. Det er sådan, han er tidligere veteran fra militæret, og nu er han så han mangler det ene underben, og nu er han så privatdetektiv. Meget hyggeligt, synes jeg. Ja. Og hvad ser jeg ellers? Så har jeg lige set Camino, en film på DR, om en datter og en far, der går Caminoen, fordi det var morens ønske, i forbindelse med hendes død efter sygdom, på grund af sygdom, og så går de så Caminoen. Den er en fin film. Ja. Så jeg sover ikke hele tiden, jeg får også set lidt. Og der er jeg rigtig glad for streaming, fordi at så når man har sovet til 1,5 afsnit, så kan man altid spole tilbage. Yes. Nå. Tak fordi I har fulgt med her i november. Lige pludselig, så gik den måned. Den har været grå, og jeg har haft travlt på arbejde. Men det var den måned. Forsøgt at lave lidt hygge-histepist, trods alt. Og det er jeg glad for, at I har været med til at dele med mig. Ja. Kan I have en rigtig dejlig december måned? Jeg springer podcast-afsnittene over her i december. Der er så mange vlogmas, man kan kigge på.
Ja, det er bare med at gå i gang og følge med. Så tusind tak for nu. Kan I have det godt? Hej.